Alex Don, det er så farligt for publikum her i salen, at vi for første gang i Danmark har Talents historie har været nødt til at optage det tidligere. Men for det er fair for alle deltagere i aften, så fik Alex selvfølgelig kun en enkelt chance. Så lad os se, hvordan det gik. Alex Porsing, til audition, der blæste du fuldstændig Danmark omkuld. Nu er det live shows. Hvad har du tænkt dig at gøre for at toppe den? Jamen, til at starte med, der har vi jo placeret det her kæmpe setup inde i et forholdsvis lille studie. Jeg ved ikke engang, om jeg rammer de der krydser der. Men du ikke lover, at du ikke gør det. Og så er der noget tag også, og så er der nogle lamper, der hænger ind foran. Så du skal altså op af rampen her, og så lande over på den anden side. Lige præcis, så hopper jeg hen over dommerbordet over publikum. Og det er lige på nippen. Så har vi sådan lige en lille ekstra twist. Så har jeg så tænkt mig at gøre det med bind for øjnene. Hvad? I kan bare prøve at tjekke hjelmen her. Nu tester vi lige for seerne derude. Den dufter jo herligt, sådan en hjelm her. Det skal da ikke være så forfængelig. Ja. Kan du se noget? Nej. Ej, hvor er det sindssygt. Du kan altså ikke se noget? Jeg kan ikke se en skid. Jamen, det bliver jo rigtig spændende. Ja, det bliver rigtig spændende. Hvad er det så, du kører på? Vibrationerne og lyden. Okay. Så kender jeg længden. Jeg ved, jeg tæller oven i hovedet, hvor lang tid, inden jeg rammer rampen, og så ved jeg, at jeg skal give gas der. Hvis det er, at det går galt, så går det rigtig galt. Som lidt seriøst. Vil du ikke love os, at du har 100% styr på det? Jo, jeg vil det godt sige. Det skal vi sige. Jeg tror, du får brug for den her. Ja. Rigtig meget held og lykke. Vi venter på dig hernede. Og tak. Lad os bare sige, vi ses lige om lidt i god det. Behold. Lad os håbe det. God fornøjelse. Tak. Åh, du giver os maver på. Det er dejligt. Se. Alex Porsing, mine damer og herrer. Bare kunne godt nå, det skal.